Øj, nogle høje bølger, der er herude, hva'? Øj, der er godt nok mange dyr herude. Ja, vi må vel hellere komme ind i skoven. Ja, så vi kan få skudt nogle dyr. Ej, hvor er de tunge, de her dyr. Vi må hellere skynde os, inden de flipper fuldstændig ud. De er lidt levende. Øj, hvor er de tunge. Godt nok nogle tunge dyr. De er meget svære at få ind, de der. Ja. Åh nej, nu kommer de onde. Nej. Nej. Vi må hellere skyde dem. Kom så. Ja, han er død. Ja, man, han er død, mand. Han er død nu. Vi må hellere tage kisten. Vi må tage kisten. Tag kisten. Så har vi kisten. Så har vi